Hej med dig, og velkommen her til min YouTube-kanal. Hold da op en uge, altså. Jeg vil lave video til dig, både i onsdags og også i torsdags. Og i fredags, da der var fuldmåne, der sad jeg foran min skærm her og var i gang med at optage video 2 gange, men blev forstyrret. Så var der enten nogen, der ringede til mig, så bankede det på døren, og altså, det har virkelig været en mærkelig uge for mig. Energierne har været sindssygt vilde. Jeg har sådan virkelig kunne mærke det på min egen krop. Altså, jeg har virkelig følt, at jeg nærmest er blevet flået fra hinanden i så mange niveauer og planer og dimensioner, at jeg synes faktisk ikke, det har været særlig rart. Jeg synes, altså, det har sådan været meget overvældende. Men derfor giver det nok mening til, at okay, for eksempel i fredags, hvor jeg prøvede at lave nogle af de her videoer, at det ikke kunne lade sig gøre, fordi at jeg havde simpelthen ikke, universet fortalte mig i hvert fald, at det var ikke en god idé. Det, der også har været lidt skørt, det var, at jeg faktisk havde booket til, at jeg skulle have lavet fuldmåne kakaoceremoni i fredags. Men der var ikke nok tilmeldinger, og det tager jeg jo som et tegn og siger, okay, jamen så er det fordi, det ikke skal være nu, så er det fordi, jeg skal passe på mig selv i stedet for. Og det gjorde jeg så, og det har jeg virkelig gjort, og jeg har virkelig dykket ind i mig selv, og ind i nogle gamle følelser her i løbet af ugen, som jeg virkelig også mærker, at tiden den står til og kalder på, altså sådan ligesom, hvad er det, jeg vil sige? Jeg tror bare, jeg vil sige også, at lige om lidt går vi ind sådan rent astrologisk set ind i et nyt årshjul, en ny periode. Den starter jo herfra, når vi kommer ind i vædderen i næste uge. Så vi er i gang med nogle afrundinger. Vi er måske i gang med at kigge i nogle ting. Nogle erkendelser på noget. Der kom en sindssyg erkendelse til mig personligt i går, hvor jeg sådan tænkte, okay, så er det derfor. Aha, ikke også? Altså, så det her med at give dig tid til at dykke ind i dig selv og mærke, hvad er det, der står og brager dig ud af? Hvad er det, du mærker, du skal transformere, forandre, kigge ind i og kigge på? Så kan tålmodigheden nogle gange godt komme sådan lidt i vejen, fordi det her med, at nu vil jeg gerne fikse, sådan kan jeg i hvert fald godt selv have det, at nu vil jeg bare gerne fikse det, der skal fikses. Men også at have tiden til at vide, at tiden skal have lov til at arbejde sig på dig og med dig, sådan stille og roligt. Det er faktisk også rigtig, rigtig vigtigt, så du ikke kører dig selv over. Ja, det er en vild tid, og jeg tror også, vi vil mærke, at frem til næste eklipse, som er her sidst på måneden, jeg har sådan en følelse af, at vi står sådan en form for energetisk portal, og sådan nærmest har mulighed for at vælge, hvad det er for nogle tidslinjer, vi har lyst til at være i. Så det kan være et meget selvreflekterende spørgsmål til dig, og det kan være en god idé at skrive det ned og arbejde med det her indtil næste eklipse. Hvad er det, du gerne vil? Du skal ikke have fokus på, hvad du ikke vil have mere af, men hvad er det, du gerne vil? Hvordan skal livet folde sig ud? Og det handler jo ikke om, at du skal lave sådan en kæmpe, folde sådan en eller anden 7-årsplan ud med arbejde, men mere det her med, hvad er det? Hvad er det, du gerne vil? Hvad vil du gerne have mere af? Vi har alle muligheder lige i øjeblikket, og det tror jeg, at det vil fortsætte med at ændre vores tidslinjer, med at skrue på nogle knapper, rent energimæssigt, som gør til, at vi transformerer energi. Når du laver nogle bevidste valg, så ændrer du retninger. Så ændrer du tidslinjer. Jeg sidder her og peger rundt med mine arme, og det kan du ikke se. Men det jeg bare vil fortælle dig, det er, at du har så meget mulighed for at ændre retning. For at hoppe op i nogle tidslinjer, der er så meget, altså så fede vibrerende. Ja. Jeg er lige blevet færdig med dagens modul på engleuddannelsen, og jeg er nødt til at slå et slag for den igen. Hvis det er noget, du er lidt nysgerrig på, så kontakt mig. I dag har vi arbejdet med ærkeenglen Haniel,
Og vi har arbejdet med selvkærlighed og kærlighed i den reneste form. Og jeg er sådan helt høj på energier stadigvæk, fordi det her med at blive fyldt op med ren kærlighed, det tror jeg på, at der ikke er særlig mange mennesker, der har oplevet i vores liv og mange generationer tilbage. Fordi kærlighed desværre er blevet så skævvredet på en eller anden måde, at det nærmest skal komme med en pris. Så skylder man, eller også så pleaser man, og alle de her forskellige ubalancer. Dem har vi været inde og få renset for, og så har vi trukket så meget kærlighed ned i feltet og ned i os alle sammen. Hvis det er noget, du er interesseret i, jamen så skriv til mig, så kan vi prøve at tage en snak om det er noget for dig at være med på den her uddannelse. Fordi det er det, jeg kalder levende optagelser, som er lavet, og det vil sige, at uanset hvornår du lytter til den, så virker de. Jeg tænker, at jeg lige vil trække nogle kort for i næste uge, bare lige sådan for at se, hvad er det, at vi skal have at vide. Jeg skal lige finde ud af, hvad det er, jeg skal starte med. Jeg fik at vide, at det skulle være dem her. Og de kort, som jeg har taget frem i dag, det er for det første de her Healing Waters, jeg mærker stadigvæk rigtig meget vandelementet. Det står og arbejder sig i os, og også det her med, at vi kan skabe en balance igennem vandelementet. Det synes jeg jo er virkelig fantastisk. Lad os lige prøve at se, hvad kortene siger. Silky hedder det ene kort. Den her fine sæl. Og på kortet står der, come out of hiding, embrace who you really are. Så det er ikke tid til at skjule dig mere. Nu er det også forår. Det der med at gå i hule. Bjørnen, den er også på vej ud af sit hi. Og det samme skal du. Det er tid til at komme ud og vise verden den sande udgave af dig. Virkelig, jeg har lyst til at sige springe ud af skabet, men det er jo overhovedet ikke det handler om det her. Det handler mere om, at du skal vise verden, hvem du er, og virkelig omfavne dig selv og din egen identitet, din egen autenticitet. Cosmic Ocean hedder næste kort. Prøv lige at se et mega lækkert kort også. Og jeg læser lige, hvad der står på kortet. Current dreams, future realities, new beginnings. Jeg ser virkelig det her kosmiske ocean, den her portal, vi står i lige nu, hvor du har mulighed for at gøre dine drømme til virkelighed. Til de her nye begyndelser, og det giver jo mening i forhold til det med, at du kan bruge det her med at... Jeg vrøvler lidt, jeg er sådan stadigvæk helt energilækker påvirket, men du kan bruge det til at manifestere. Manifestere de her lækre ting, du gerne vil. Ja, jeg trækker lige nogle tarotkort til dig også. Ja. Jeg er energipåvirket på den fede måde. Det vil jeg bare lige sige. Det er godt nok, det har jeg virkelig trængt til. Efter en uge, hvor det har været lidt tungt, vil jeg sige. Yes, sacrifice. Det er sådan lidt et Phoenix-kort, det her, ikke? Fra asken til ilden. At du er i gang med at kigge på nogle ting. Det er tid til at stå sådan helt hudløs og sårbar og komme op fra asken til ilden og vise verden igen, hvem du er. Det handler virkelig meget om den her autenticitet. Det handler om din egen power. Det handler om at tage din power hjem. Have balance imellem maskulinitet. Og så elsker jeg det her kort, fordi det er et halvt kort af en maskulin energi og så en løve. Og løven for mig, og nok også for rigtig mange andre, handler jo om det her med at være på toppen af fødekæden. Det handler om at have det her overblik. Det handler om at anskue tingene. Det handler om at være afventende. Det handler om altså den her autentiske power, uden at gå i egoet på det. Jeg håber, det giver mening. Så snetter så lige et kort ind, der hedder Envy. Deception and Envy. Og man kan sige, at den her person, som er på kortet, står sådan lige og vipper masken lidt af. Og det kan indikere, at jeg finder lige nogle andre kort, så folder jeg det lige ud.
Altså det kan indikere, at der kan være nogle relationer omkring dig, som måske ikke viser, hvem de i virkeligheden er, men at de viser en udgave af sig selv, som måske er lidt ubalanceret, eller de prøver at sætte nogle facader op. Jeg tror faktisk, det er sådan, at det er lidt nemmere at sige. Lyt til din intuition, mærk efter. Hvad er det for nogle mennesker, du omgås med? Har du nogle ubalancerede relationer? Fordi, igen, det kom også i den her englehealing i dag, det her med at belittle sig selv, altså gøre sig selv lille for at passe ind. Det kan være, det kan være, at du har en relation, som, hvor du godt kan mærke, at der er nogle ubalancer, og for at I kan være rigtig gode venner, så skruer du ned for dig selv, skruer ned for din energi, så han eller hun ikke skal føle sig mindre værd. Prøv lige at stoppe dig selv. Prøv lige at stoppe dig selv, hvis du gør det. Det mener jeg sådan helt inden fra mit hjerte af. Og det mener jeg også, fordi jeg ved godt, det er lettere sagt end gjort, fordi jeg har bare gjort det selv så meget i mit liv. Men det skal vi ikke. Det er ikke det, der er meningen. Vi skal jo ikke gøre os mindre, fordi at der er andre, der har et mindre værd. Det er jo noget, de skal arbejde med over i sig selv. Tværtimod, skru op for dig selv. Ikke så du har den her følelse af at blive for meget, men mere det her med, at du må gerne være der. Du må gerne fylde, du må gerne være skør. Du må gerne være gakket og mærkelig og alt muligt andet. Det er noget, vi dyrker rigtig meget herhjemme, mig og min søn, at det faktisk er fedt at være lidt småtosset og mærkelig. Og jeg tror nok, han synes, at han har en lidt mere tosset mor end så mange andre. Men hold kæft, hvor vi griner og har det sjovt. Så det er en fed energi at være i. Det her med at kunne rumme dig selv. Og så, altså prøv at høre, det der foregår over i andre, det må være deres problem. Så det er dem, der skal finde ud af, hvad de skal med det. Det har ikke noget med dig at gøre. Jeg trækker altså lige et par ekstra kort, bare lige sådan for at se. Ja, der kom et. Jeg skal lige se, om der kommer et mere. Nej, det gør der ikke, for jeg ved. Men prøv at se her. Der kommer sådan et fedt kort, der hedder harmoni. Fordi det handler jo om at være i harmoni. Den her energi, den er altså ikke særlig fed. Det kan også være, at du selv mærker. Altså, jeg tror da, nu er jeg ikke typen, der sådan selv er særlig misundelig på andre mennesker, fordi jeg har altid ønsket det, folk alt det bedste, altid. Så det ligger ikke til mig, men jeg tror da, jeg sidder lige og tænker lidt, hvornår har jeg været misundelig? Fordi det har jeg oplevet, selvfølgelig har jeg det. Og nu bliver det sådan lidt en personlig historie, men jeg kan huske, da jeg var ung og yngre og barn, der kunne jeg godt være meget misundelig på min storesøster. Jeg har en storesøster, der er 3 år ældre end mig. Og jeg synes altid, hun var meget pænere og meget smukkere og fik altid de lækreste kærester og gik altid det fedeste tøj og var alt muligt, som jeg ikke var. Det heldigvis nu er vi voksne, og det er også noget, vi har snakket om, at hun har så et andet verdensbillede på nogle ting, og har haft noget misundelse på en anden måde til mig. Men det er også sundt at anerkende og vedkende sig nogle af de her ubalancer, som vi alle sammen har. Så hvis du mærker noget af det inde i dig, så vil jeg også sige til dig, at det er noget, du skal kigge på. Hvad kommer det her fra? Er der noget, du skal fylde dig selv op med? Og så give slip på det. Og så find ind i den her harmoni. Det, jeg synes, der er så sjovt egentlig også, det var, at vi startede med det her kort med den her sæl. Og så kommer der sådan et smukt delfinkort også, som også handler om balance og harmoni. Ja. Jeg tænkte lige, at jeg vil trække et par kort fra englene af, og sådan lige runde læsning af med, for at se, de hopper ud, de her kort. Ja. Det første kort fra englene, det handler om at have fokus på dit sind. Og den mærker jeg bare er knaldhamrende vigtig i den her tid. Jeg ved simpelthen ikke, om du kan se kortet for det her ring light. Det er nogle gange lidt specielt. Men det er meget vigtigt i den her tid at få fokus på dine tanker,
få guidet dem hen i nogle retninger, som er hensigtsmæssige for dig. Fordi hvis du er meget et hovedmenneske, så kan dine tanker hurtigt løbe af med dig. Altså det tror jeg, vi alle sammen kender. Det kender jeg jo også godt selv. Men det der med at få fokus og stoppe sig selv, og komme tilbage i nuet og sige, så løb jeg lige den vej med de tanker. Men jeg kommer lige tilbage på sporet og vender og guider mig selv den her retning. Så kommer der et ret fedt kort, der hedder Spirit Animal. Og jeg ved ikke, om det er noget, du har arbejdet med før. Altså vi har jo alle sammen nogle spirit animals, det er en ret fed energi at arbejde med. Jeg bruger dem selv i forhold til at arbejde i nogle åndelag og nogle forskellige ting. Og hvis det er noget, du er vant til at arbejde med, så er det i hvert fald et budskab til dig, at du skal kalde dine spirit animals ind til dig. Og ellers, så, hvis det ikke er noget, du er vant til at arbejde med, så vil jeg så nogle frø i dig, som handler om, at du skal prøve at vække dit eget spirit animals. Det kan være alt fra, når du kommer ud i skoven, at du ser en hare, til at du ser en ørn, en fugl, et eller andet. Noget, der bliver ved med at komme til dig, fordi de har altså også nogle budskaber til os alle sammen, de her kære dyr. Det sidste kort, som er kommet, det hedder The Miracle of Forgiveness. Og englene, nu har jeg jo lige arbejdet med de her 22 ærkeengle, så de står lige her hos mig lige nu, og de er virkelig sådan opsat på at give dig et budskab på. Altså det her, det handler om Jeremiah, om at tilgive. The Miracle of Forgiveness. Så hvad skal du tilgive? Skal du tilgive dig selv for noget? Apropos det her med masken. Er der andre, du skal tilgive? Er der noget, du skal sætte fri, så du kan mærke en form for frisættelse, så du kommer mere ind i dit eget flow? Ja, jeg håber, at det giver mening. Jeg havde virkelig meget på hjertet. Det er ligesom om, at det har hobet sig op nu, når jeg ikke fik lavet den her video i fredags. Jeg ved ikke, om du har set den astrologiske energiupdate, jeg lavede med Signe her i starten af året. Jeg har snakket med Signe her midt på ugen, og vi er i gang med at skal se, om vi kan finde en ny dato for at kigge ind i den næstkommende tid, som vi står overfor. Så når jeg ved noget mere om, hvornår det bliver, så skal jeg nok give dig besked. Udover det, så har jeg lagt en ny begivenhed ind i min Facebook-gruppe, der hedder Marianne Theilgaard Guidance. Den ligger også som live begivenhed herinde på YouTube, hvor jeg her den 12. april kl. 10, det er en lørdag, skal snakke med et fantastisk dejligt menneske, jeg kender, der hedder Samuel. Samuel, han er en bravende dygtig healer og energiarbejder, og vi skal snakke lidt omkring hans opvågning. Vi skal snakke lidt omkring energierne, hvad han mærker, har jeg tænkt mig at spørge ham om faktisk. Og så skal vi snakke omkring alkymi, energetisk alkymi. Og ved du, hvad det er? Ved du, hvordan vi kan bruge alkymi? Det er noget, både mig og ham, han bruger det rigtig meget. Det gør jeg også, fordi vi kan forme en masse forskellige ting. Men det kommer vi til at snakke om. Så hvis det er noget, du har lyst til at deltage i, så vil jeg synes, det var fedt, hvis du hoppede over på Facebook, hvis du er på Facebook, og så skrev ja tak til at hoppe med den lørdag. Og ellers så kan du selvfølgelig altid se den senere. Ja, jeg tror, jeg vil runde af her. Og som altid, tak fordi, at du følger mig i mine videoer. Det betyder faktisk rigtig, rigtig meget for mig. Og jeg er mega taknemmelig, hvis du vil smide et like eller skrive en kommentar. Jeg synes, det er rart sådan at fornemme det her med, hvad er det, der sker derude. Og ellers så må du passe rigtig, rigtig godt på dig selv. Jeg har planer om at lave videoer her i løbet af ugen. I sidste uge lavede jeg, eller i onsdags tror jeg det var, lavede jeg på kærlighed. Og ja, der kommer sådan nogle små videoer hen ad vejen på nogle forskellige temaer. Og hvis der er noget, du tænker, der kunne være interessant, at jeg trak nogle kort omkring, kunne du så ikke lige smide en besked i den her video? Fordi så skriver jeg det lige ned og tager det med på et tidspunkt måske.
Ha' det rigtig godt. Vi snakkes ved. Hej hej.